Så kan vi bare sige, at du ikke har. Magnus, du tager bare fat i ham, ikke? Så kommer han. Ja. Lige fange ham først. Ja, alligevel også skal lige... Ja. Ja, det bliver sur røv for min cykel, ja. Og tillykke med fødselsdag. Tillykke med fødselsdag! Tak fordi du tog GoPro med til os. Det var dejligt. Og du er helt våd, jo. Nej. Ej, kæft, jeg lige rundt om os. Det kommer du få brug for et bedre til. Vi tager lige cyklen for den. Ej, det er meget fedt. Det er meget fedt, du ved. Har du kanin? Ja. Skal vi så ikke lige tage gæld lige til den her trøje? Nej. Tillykke med fødselsdagen. Det er ikke færdigt. Hold kæft, hvor er det ikke færdigt. Er der ikke lidt til underbuksen også? Der er også lidt til underbuksen. Og lige over. Okay, det er første gang, jeg har ønsket at have en dame i mit liv. Ej, det er givet af. Tillykke med de 25. Tillykke. Hvordan kan jeg hoppe på armen? Og du var helt våd. Jeg er lige kommet ud af bad, og tænkte, nej, det er heldigt. Ej, det var godt, så vil jeg lige ned med det. Men hvad er der er håndjern? Er det en af jer to gifte mænd, eller hvad for? Så det er det her. Jeg skal lige have billedet her. Ja, bare lad ham hænge der. Du har vel ikke noget, du skal nå i dag? Gør du det?